God aften og velkommen til Feta News. I aften skal vi beskæftige os med Grækenlands krise. Først noget aktuel information omkring situationen i Grækenland. PT skylder Grækenland 340 milliarder euro fra forskellige lande i verden. Med 11,3 millioner grækere svarer det til, at de alle sammen, fra yngste baby til ældste olding, skylder 300.000 euro eller omkring 224.000 kroner. Med andre ord, 360 milliarder danske pilsner, dog uden pant, eller for de yngste, 1,6 billioner hoppa bobba tykkegummi. Hvordan er det kommet så vidt? Jo, godt spørgsmål. Grækenland har fra før eurosamarbejdet været hemmelighedsfulde omkring deres økonomi. Allerede her var landets gæld og underskud langt større end offentligheden vidste. Samtidig har landets førende politikere ikke forsøgt at gøre noget ved det stigende underskud. Administrationen har været ineffektiv og har ikke forsøgt at gennemføre politiske reformer. Det har medført, at der ikke er nok penge i den græske statskasse. Grækenlands problem er ikke kun deres eget, men hele Europas problem. Grækenland blev medlem af EU og euroen i 2000. Den fælles valuta betyder, at Grækenland er bundet til de andre lande, og dermed er Grækenlands krise også en eurokrise. Man kan altså ikke bare lade Grækenland sejle i sin egen sø. Lande, der har lånt Grækenland pengene og ligger inde med et stort antal græske obligationer, er altså interesseret i at redde Grækenland. Dette gælder specielt den europæiske centralbank, ECB og de store EU-lande, Frankrig og Tyskland. Så vil vi lige stille over til Morten Swag Bertelsen, ekspert i Grækenlands økonomi. Har nogle forslag til nogle løsninger på Grækenlands problem. Swag. Der er mange mulige løsninger på Grækenlands problem, men det den europæiske union har gjort for at hjælpe Grækenland er, at de har indløst en hjælpepakke på 110 milliarder euro i 2010 for at redde den græske økonomi. Grunden til det er, at den offentlige administration simpelthen har været for løs i Grækenland, og at skatteindtægterne ikke har været nok til at sørge for, at de offentlige udgifter har kunne finansieres. Derved kan vi altså konkludere, at der nok i Grækenland er gået mere tragik i en økonomi i den.